straf, det er jo noget, som altid har eksisteret, men måden man straffede på, den har ændret sig. Fordi der har jo altid været, om det skulle være ren barbarisk hævn eller forebyggende og behjælpelig at bringe folk videre. Det var oprindeligt på tingstedet, at man fremlagde sin sag og bedømt blandt sine ligemænd. Juryinstitutionen er jo faktisk skandinavisk, og så kunne man blive dømt bøder, man kunne blive jaget af byen, eller man måtte lade med sit liv, alt efter hvad det nu var, man havde begået. Men i tilfælde af, at man skulle dømmes, så skulle man jo opbevares et eller andet sted. Så inden man enten blev dømt eller jaget af byen, så havde man oprindeligt fangehuller. Man sad der ikke så længe, fordi der var ingen grund til at bekoste penge på, at man havde folk siddende inden for 4 vægge, hvor de skulle have mad og drikke. Men fangehuller, det havde man allerede fra de første rådhus i København. Byens grundmurede galge stod ved den gamle kommunegrænse, helt ud mod det, der dengang var Hvidovre Sogn. Den stod ved Alfavej, den nuværende Vesterbrogade, så folk, der kom til byen, kunne se, hvordan man her behandlede misstedere. Folk, der blev hængt, det var ikke godt at komme i uindvidet jord. Man kunne komme ridende forbi og se, der hang de op i galgen, dem, der havde forbrudt sig inde i byen. Det var også her, man blev lagt på hjul og stejle. Her lå struen så brændt i mange, mange år. Man simpelthen huggede først højre hånd af, så hovedet, og så blev folk parteret og lå deroppe, til de rødnede og faldt ned af sig selv. Så det var en advarsel til folk, der kom til byen, at de kunne opføre sig ordentligt, når de besøgte staden København. Da endelig i slutningen af 1700-tallet man holdt op med at hænge folk offentligt, så havde man jo den gamle galges område liggende og den gamle gravplads, hvor man kastede folk i jorden uden præst. Det var svært at komme af med, ingen ville købe det, men det ville den amerikanske konsul Forbes i København. Der købte han jorden og opførte Amerikas Mølle, en kombineret damp- og vindmølle, der havde bygningsrester liggende indtil for ikke mange år siden. Og selvom møllen forsvandt, ja, så kom det lille vejstykke, der løb forbi denne mølle, kom den til at hedde Amerikavej, et navn, der jo springer lidt, fordi ellers er det på Amager, vejnavne med nationstitler ligger. Så her har vi så Amerikavej liggende til minde om, at her lå den grundmurede galge, og den blev afløst af Amerikas Mølle. Her i den her lille fredelige gade ved Skansen på Amager, der er der nogle ret dramatiske minder fra det københavnske retssystem. For det var her den 22. april 1845, at den sidste offentlige henrettelse i København fandt sted. Oprindeligt, der var henrettelser jo foregået inde på Nytorv. Og men det grisede jo så man flyttede disse halshugninger uden for byen. I øvrigt kunne man betale byens bødel for at bruge sin egen økse eller sværd. Det var ofte skarpere end byens. Så havde man råd, så var det jo en fidus på den måde at få det skarpeste instrument, der man nu skulle af med hovedet. Og problemet var, at det var jo offentlige forlystelser. Så da man inde fra Nytorv flytter henrettelserne uden for byen, der flyttede man de første omgang op nordpå, op på et område, der hed Slagtervangen, meget makabert egentlig, oppe nogenlunde der, hvor Svanemøllen station ligger i dag. Men da det var en offentlig forlystelse, og folk skulle ud og se den slags, jamen, så var der lang vej at gå derop til. Derfor herude på Amager, der havde man under Store Nordiske Krig i starten af 1700-tallet opført Svenskeskansen. Der skulle tage sig af svenskerne, hvis de kom over fra Skåne og vi angreb København den her vej fra. Men svenskerne kom aldrig, og Skansen lå her, og der flyttede man så retterstedet ud. Og det var så herude, som sagt, i 1845, at den sidste henrettelse finder sted, og det er til med en dobbelt henrettelse. Det var jo 2 tugthusfanger inde for Tugt-, Rasp- og Forbedringshuset inde på Christianshavns Torv, der havde overfaldet og dræbt en fangevogter. Det skulle de bøde for. De bliver ført herud, og folk stemler jo til med tæpper og med flasker og børn ved hånden og det hele, og skulle se den her henrettelse.
Og det er, når så bødlens økse hæves, så er det ligesom en idrætsparken, ikke? Der er Center Forward, den lige ved at bryde igennem og skøre og score. Og når så øksen falder, så kommer brølet. Yeah! Og så ville bødlen jo holde hovedet op, så man kunne se, at man havde eksekveret straffen. Men det, at det var to henrettelser på en gang, hvor hugget hovedet af folk, det gjorde så meget indtryk på den københavnske befolkning. Så siden da, der har vi jo besværget, hvis vi ikke taler sandt, så Amager eller Amagerfællet, ret barsk besværgelse, men den kommer herfra ved Skansen, for her lå retterstedet, hvor de to sidste delikventer, de blev halshugget i København. Det var jo så her, at Københavns første rådhus, det lå her under Georg Bestles gamle bygning, hvor vin og ølgod lå i mange år. Og helt nede i bunden der er det så, vi har resterne af det fangehul. Det hul, hvor man hejste fangerne ned, og hvor de også fik hejst mad og vand, ligesom i Blåtårn ned, så gulvet efterhånden langsomt er steget. Så det har været en barsk affære dernede på bunden. Selve rådhuset, ja, det blev ødelagt efter en belejring i København, men fangehullet helt nede i bunden, det er overlevet som det ældste, vi har. Måske har der været ældre, men i hvert fald er det det ældste, vi har, som vi ved har været en slags fængsel i København. Som sagt, det der med at putte folk i fængsel, det var ikke noget, man gjorde meget i. Det var de fysiske afstraffelser, og til det havde man byens kag. Og byens kag, den er jo markeret, den stod her. Hvad var så en kag? Jo, der blev man kastrøget. Det vil sige, at man fik nogle smæk. Det var der selvfølgelig nogen, der kunne lide, men det har nok ikke været så fornøjeligt. Man blev også sat i halsjern, eller man blev sat i gabestokken. Man kunne blive ført rundt i byen i den spanske kappe af et par vægtere. Sådan en stor træsag med søm og pigge i, som stak på en, når man gik rundt. Så der var en lang række fysiske afstraffelser. Så var der selvfølgelig også dødsstraffen. Oprindeligt var det jo her, man huggede hovedet af folk. Og så hængte man dem så ude på Amerikavej, derude, hvor byens grundmurede galge stod, og der fik man lov at hænge til, man skvattede ned af sig selv. Men det at putte folk i decideret fængsel, ja, der var jo gældsfængslet. Det lyder som en mærkelig ting, men det var slutteriet herovre i Slutterigade. Det gamle gældsfængsel, det var faktisk ret langt op i midten af 1800-tallet, at hvis folk skyldte en penge, så kunne man kræve dem sat i fængsel, i gældsfængsel. Så skulle man så betale for deres ophold, og så havde man jo styr på, hvor de var. Okay, det var måske ikke så effektivt, for man måtte passe sit arbejde, når man sad der. Det var store, lyse og pæne lokaler, og ofte betydeligt mere luftige, end dem man havde som privathjem. Og det var jo egentlig tænkt som en forordning mod de store handlere, mod de store svindlere, men det endte jo med at blive fnidder og snask. Altså man forfulgte hinanden, og det var jo som sagt sådan, at man skulle betale for, at kreditor sad inde i spjældet. Og der var lyse lokaler, der var fest og farve, man kunne arbejde, man kunne modtage besked og købe øl og brændevin hos fangevogterne. Og dem, der røg ind, ja, det påstås jo også, at blandt andet var der en mand, der satte sin svigerfar i gældsfængsel, fordi han ikke ville betale hele medgiften. 2 piger var forelskede i den samme mand. Den ene pige købte den andens gældsbeviser op, smed hende i spjældet. Da manden opdagede det, betalte han pigens gældsbeviser og kom ud. Og det var jo utådeligt hen ad vejen, plus også at fangevogterne gik ud og drak i byen med de fanger, der sad inde i fængslet og hyggede sig. Så derfor, da liberalismen slår igennem, da vi får næringsfriheden og demokratiet, ja, så holder man op med at putte folk i gældsfængsel. Heldigvis der er der vi mange, der sikkert kan sige. Så derfor er retsbygningen i dag ikke beregnet til folk, der skylder penge. Da byen brænder i 1795, ja, der brænder jo både rådhuset heroppe med rådstuen, og også med den detention, der lå under det, eller det fængsel, der lå nede under den. Så er det så, som sagt, herover der ligger det store nye kompleks, og det er det, som bliver opført til afløsning, hvor der også er en cellefløj, vi skal over og kigge på.
efter branden er det så, at C.F. Hansen han opfører et nyt rådhus, domhus, politihovedkvarter og fængsel. Han flytter den gamle Slutterigade, så den kommer til at ligge i forløb med Lavendelstræde herover, så man får denne hersens gade, den meget antikke gade. Men her, der har vi jo altså så det der arresthus, som jo mange misforstår, det hedder Slutterigade. Slutteren, det var jo fangevogteren, slutteriet, det var fængslet, og det er så denne fængselsfløj, der ligger her. Ja, i virkeligheden er det jo et arresthus, og når man så skulle enten over blive dømt eller skulle dømmes, så bliver man ført over Sukkenes Bro her, eller tilbage igen til retssalen. Men selve fængslet herinde, eller arresthuset, det er jo ikke særlig aktivt mere. Det er hovedsageligt i forbindelse med afhøring og lignende, det bliver brugt, fordi det er jo en gammel sag. Men det er så slutteriet, det gamle gældsfængsel. C.F. Hansens rådhus, domhus og fængselskompleks er jo i virkeligheden noget større, end man fatter til hverdag. Fordi op langs her med Nytorv, der ligger der jo altså cellefløjen. I dag bruges den kun i dagtimerne til folk, der skal ind og vidne i retten. Og herinde, der ligger domhuset. Og ned under det domhuset heroppe bagved, så ligger der retslokaler herinde. Og under dem heroppe til Slutterigade, jamen der har man virkelig nogle skumle opbevaringsceller, som vi skal ned og kigge på for gode gamle dage. Fra domhuset over til arresthuset går der jo 2 løngange. Det er de såkaldte Sukkenes Broer, eller Sukkenes Bro. Det er her fangerne bliver ført fra retslokalet, når de er blevet dømt, og over i de skumle celler på den anden side af Slutterigade. Her der er vi så nede i kældrene i den ældste afdeling under arresthuset, under fængslet her i Slutterigade. Og det er hernede opbevaringscellerne, de er. Og det er ikke det store areal, man bliver lukket ind på, hvis man skal i retten, og før og efter man bliver kørt tilbage til fængslet. Så her kan man i sådan en lille rum her sidde og tænke over de ting, som man har gjort. Efter at kastrygning og fysiske straffe i mange år var foregået på Nytorv, så flyttede man kagen op, pælen, hvor folk blev bundet til, når de skulle kastryges, have nogle smæk, flyttede man op til den lille plads her ved Vartorv, det gamle Halmtorv. Da man i 1731 begynder at rive det gamle Københavns Slot ned, der forsvinder der jo også en institution, nemlig Blåtårn. Og Blåtårn, det var jo hofarresten, om man så må sige. Det var der, at de ansatte ved Kongens Hof, de blev puttet i fængsel. Ja, mange kan sikkert huske, at Leonora Christine, hun sad jo derovre.
Og blandt de kongelige ansatte var blandt andet kongelige skuespillere, lakajer og lignende, der så blev puttet i blåtårn. Men så byggede man her et nyt blåtårn, Frederiksholms Arrest, der blev bygget her på hjørnet af Bryghusgade. Og det var et ret barsk fængsel, må man nok sige. På den anden side, lige herovre, der lå det såkaldte druknehus. Det var en bygning, hvor hvis man fandt lig i havnen, så blev de fisket op og lagt til i parat derovre. Så kunne man eventuelt identificere dem i tilfælde af, at nogen savnede dem. Men blåtårn herovre, det blev faktisk besøgt af den sydamerikanske frihedshelt general Miranda. Og han var dybt rystet over de forhold, han så herinde. Cellerne var cirka 3 x 3 meter. Der har været under 1,5 meter til loftet, og der var stort set ingen lys, og man forrettede sin nødtørf på gulvet, så det har været en ganske forfærdelig oplevelse at blive smidt ned i Blåtårn Arrest, i Frederiksholms Arrest, som lå her på området. Derfor allerede i 1848, der nedlægges den og afløses så af Københavns Amt ting over arresthus på Blejdomsvej med noget bedre og flottere omgivelser, synes man dengang. Og herinde, ja, man delvis nedriver man Blåtårn, men arrest og overlever indtil branden i 1960, hvor hele komplekset herinde, det brændte også det gamle bryghus. Så derefter, der er området så ligget tomt, men selve fængslet rykker ud på Blejdomsvej. Da man nedlægger Frederiksholms Arrest, der er det jo så, at man i december måned 1848, midt under de slesvigske krige, indvier herover Københavns Amts ting- og arresthus. En gigantisk bygning her på området. Den ligger her på de gamle Blejdammes grunde ved Blejdamsvej, og den lå meget frit. Det var noget af det første, man blev bygget herude. I 1849 får vi jo grundloven, og det ændrer meget på retsopfattelsen, så fængselsvæsenet ændrede en del. Men bygningen herovre, den var meget aktiv, fordi det var jo hele Københavns Amt, der benyttede sig af den. Og i 1913, der havde været på ombygning før 1913, der får den så en ny renovering, som giver os den facade, som vi har i dag. Men fængslet herinde, det er jo stadigvæk aktivt. Der sidder stadig fanger herovre, og det er et fængsel fra 1848. Så igen må man konstatere, at staten har ikke været blide ved København. Vi har ikke fået meget nyt til, om man så må sige, at logere de kriminelle. Et af de ældste fængsler ligger stadigvæk aktivt her på Blejdomsvej, nemlig Københavns Amts ting- og arresthus. En ting var, at der var civile fængsler og afstraffelsesmetoder i København. Men militæret havde jo også deres. Stokhuset, oprindeligt, der lå det som en del af det, som vi i dag nu kender som Jarmers Tårn, men Christian den 4. ved den nuværende Stokhusgade og Østervoldgade opførte et stort, skummelt fængselskompleks, hvor folk de blev sat i hullet, de blev sat i stokken. En skummel bygning, der stod der indtil 1930'erne, hvor man opførte Polyteknisk Læreanstalt. Men herudover kunne man jo også komme i jern på Gammelholm, blive slave. Det var de barskeste af forbryderne der, og hver eneste gang, der skulle laves hårdt arbejde, så var det slaverne fra Gammelholm. Man kunne øvrigt også ude i byen leje en slave til husarbejde, så var der også penge i at drive fængsler. Så på Gammelholm, der lå så det område, hvor man havde den i jern, der hvor man havde slaverne, Gammelholm-slaverne, som udførte hårdt og barsk arbejde i byen. Bag ved kirken i kastellet,
er der jo også et militært fængsel. Det er lidt pudsigt, når man besøger kirken, så kan man se, der er huller i murene inde i kirken, så fangerne de kan sidde i deres celler og følge gudstjenesten. Disse huller er dog lavet, så man kun kan se præsten. Ikke noget med at se på damerne i kirken. Den slags ophidselse skulle de ikke have. Og en række kendte fanger har siddet her. Det var dog ikke i dette fængsel efter krigen. Der sad jo også mange af de ledende tyskere i kastellet, men det var dog den lidt nyere fængselsbygning. Men kastellet var jo også her. Efter det store oprør i børnehuset i kvindefængslet på Christianshavn, at man samlede de mest barske af fangerne. Nogle af dem sad i krudttårnene. Så her på kastellet har især militæret også haft en barsk måde at stue folk af vejen, hvis ikke de kunne opføre sig efter reglementet. Disse forhold for fangerne var hverdag i byen. Man vidste det, man gjorde ikke noget ved det. Og derfor bliver der stadigvæk i samme stil opført fængselsbygninger andre steder. Nogle af de andre store monumentale, som vi kender den dag i dag, vil vi gennemgå i den næste udsendelse, hvor vi ligesom vil følge fængselsvæsenet, arresthusene i København til dørs, så vi på den måde ligesom kan fornemme, hvor de har ligget, om de ligger der endnu, hvordan de har set ud, og hvordan de ser ud i dag. Så vi ses til den næste udsendelse om de københavnske fængsler